satser der er koldt. Jeg hader vinteren. Mest af det, fordi folk skal sige sådan en dårlig tid. Det siger sådan noget. Vinteren, det må godt nok være en kold tid for sådan en som dig, var. Og nu er vi lige kommet ind i det nye år, og godt nytår endnu. Det betyder sådan set også, at vi er ved at overstået alle de her julefrokoster. Det er herligt. Prøv til at ikke gå mig til at tage mig en julefrokost. Jeg kan godt lide mig selv, det er det. Jeg kan også godt sætte bier og til julefrokost. Jeg kan ikke lide, når jeg selv ikke er til julefrokost. Og går ned over Klingens-Bro. Fordi så møder man de her midaldrende kvindemennesker, som har en aften ude, uden mand, uden børn. Uha. Bare de tiger, hva'? Så skal man høre på sådan en dårlig kommentar. Uha, skal jeg ikke rigtig vise dig, hvordan sådan en kvinde i sin bedste er, eller hvordan hun lige kan rive dig rundt? Nej. Ellers tak. Men det fandme nogle gode pandekager, de laver. Jeg mødte en pige forleden i byen. Hun var til kinky sex. Hun sagde, Allan, pisner. Der er ikke nogen pisk, så den ikke er hendes skalle. Jeg slår ikke på kvinder bare roligt, det er blå. Hvad skal vi snakke om? Jo, jeg læste til skole, jeg tror det er leg. Det bliver sjovt. Og man snakker meget om den sorte skole kontra den nye moderne skole med de moderne pædagogikker, og hvor der ligesom er den her mentalitet om, at børnene skal have lov til at udvikle deres egne evner på egne betingelser. Men lad os lige tænke over et kort sekund. Hvad har vi fået ud af den sorte skole? Vi har fået rumraketter, biler og fede computere. Og hvad har vi fået ud af 70'er pædagogik? Tak skal du have. Nej, vi har fået sådan nogen som Sidney Lee, Amalie til Paradise, og det nu er en undervisningsminister. Man snakker også meget om, at nu skal vi til at teste de unge mennesker noget mere, og blandt andet imellem mine medstuderende, der går de meget op i, at de her børn, de ligesom forstår matematikkens principper og virkemidler. Jeg synes, det er sjovt, at det kommer fra mennesker, der læser matematik, men ikke selv kan finde ud af, hvad x i anden divideret med x i tredje er. Det er ikke sådan noget, de danskere vil gøre. Vi går ikke rundt og laver test, vi ikke selv kan forstå. En anden ting, jeg ikke bryder så meget om, det er den her mangel på ambition, der findes i den danske mentalitet. Nu er jeg jo så ikke så godt nok født i Danmark, men jeg er så til gengæld opvokset her. Men noget, jeg ikke bryder mig så meget om, det er den her mentalitet med, at alt ud over sex, det er jo egentlig bare spildt arbejde. Og her tror jeg, kommer en lille ind til kvinderne, fordi jeg tror, det her er en direkte årsag til, at der er så mange af jer, der har problemer med at få kæresterne til at hjælpe med opvaskning og rydde op og passe børnene, fordi alt ud over sex, det er jo spildt arbejde. Den var ny. Jeg har brugt 2010 til at tænke over et par ting. Blandt andet en ting, som jeg ikke helt forstår. Det er sådan noget som de her statusopdateringer. I har set det, de gør det sikkert selv, som eksisterer på Facebook. Kopier det her og sæt ind i din statusopdatering. Hvis du har en søster, som du står i Norden. Kopier og sæt ind i din statusopdatering. Hvis du har en far. Teknisk set, så har de fleste af os en far. Man kan så selvfølgelig diskutere praktiske forhold og de tekniske forskelle, der kan findes. Men kopier og sæt ind i din statusopdatering, hvis du har en Facebook-konto. Jeg har tænkt på at lave en. Mest af alt bare for at se, om der var nogen, der falder i. Kopier og sæt ind i din statusopdatering, hvis du eksisterer i de få individer i hele Danmark, der har en IQ til selv at formulere en statusopdatering. Synes du, det er sjovt? Jeg må selvfølgelig sige, hvis der ikke var nogen, der kopierede, så havde jeg sådan set opnået det. Der er to ting, som man som komiker er rigtig, rigtig bange for. Det ene er, det er stilhed. Og den anden, det er min kæreste. Apropos min kæreste, jeg er lige flyttet sammen med min kæreste, og i den forbindelse så har jeg fået materiale til, jeg ved ikke, hvor mange kæreste-jokes. Vi får lige en af dem.
Efter vi flyttede sammen, så hun begyndte at sige sådan nogle sindssyge ting til mig, som, ja, Allan, jeg skal jo presse dig til at tage vasketøjet, ellers så lærer du det jo aldrig. Men hun er så bare ikke indset, at den giver bagslag, vel? Og vi ligger der i det soveværelse, og hun siger, jeg kan ikke kigge på det. Gæt så, hvad jeg tror, det bare ikke. Jeg kan godt lide et tekst, så snakker jeg om. Jo, den har nok en meget snæv reference, vi prøver alligevel. I går, der var jeg i gang med, at jeg havde støvsuget gulvet, og jeg havde vasket gulvet, og jeg gik og sang lidt, men der var ikke rigtig nogen trappelapper, hvor der kommer hjem. Det der ser så i, jeg står ude på banekampen i den puftkjole, og giver en idiot. En ting, man gør som komiker, der er flere forskellige metoder til at finde på jokes. En af dem, det er at få en kæreste. En anden meget udnyttet, eller benyttet metode, det er for eksempel at slå op på Google, det er en tilfældig ord, eller en ord på. Jeg kommer til at tænke på, at det er penge. Jeg ved, hvad der er fundet på penge. Altså, det der med at bytte med naturalier, jeg prøver at høre, at du har slået dyr ihjel, så det vil sige, at du får en pæl så meget, hvis du giver mig mad. Det er det, der hedder naturalier. Det kan jeg godt forstå, men hvem fanden har opfundet fænomenet penge? Det spurgte jeg kammerater om, så siger han, er du godt klar over, at de første penge i starten, det var faktisk bare sten? Nej, det var jeg ikke. Men et eller andet sted, så forklarer det jo egentlig meget godt begrebet punkt. Og så tænker jeg lidt over det, og så jo mere jeg tænker over det, jo mindre fik jeg lyst til så at tænke over, hvor punkt, altså sådan en, den så kom fra. Den havde jeg godt set. Hvad skal vi slutte af med? Jo, en anden ting, den får I lige. Den er til gengæld god. Det ved jeg også. Men jeg læste, at det mest vilde dyr, der findes, det er græshopper. Altså, I kender godt. Ej, han skulle da forebygge noget. Hvad hedder det? Græshopper. Fordi det er det dyr, der kan sprede sin sæd ud over flest hunder. Et eller andet sted meget sejt. Græshopper, det er sådan set det dyr, der er det svar på finerne over. Men jeg begyndte at man tænker over det her, så nej, det må da være et dyr, der er lidt vildere. Og ganske rigtigt, jeg lander på blåval. Blåval, når han ejakulerer, skyder han 400 liter sæd af. Jo, nu er det der. Så er det rundt regnet 1600, er det ikke rigtigt? Tak. Hvad hedder det? Men der stod så også, at når blåval henskyder de her 400 liter sæd af, så er det kun de 40 dage oppe i hunden. Varme under, når en blåval henter lige gitterne op, og så er der 360 liter sæd, der ender i værkshaven. Der er cirka 2.500 blåvaler her på verdensplan. Det er rundt regnet 1 million liter sæd om året. Så kan jeg lige tænke lidt over det næste gang, I er ude ved Moskov eller Hage, og synes, at den er lidt sat.